God morgen. Så er vi kommet på spottet. Solen den skinner jo helt absurd. Heller absurd, det kan man jo ikke tillade sig at sige. Den er så smuk solen herude. Prøv at se. Fugle smæk på. Det er jo dejligt. Fordi der var rimfrost på roden i morges. Og jeg kørte på mit hoved. Jeg har min lette stange med. Hvor jeg lige vil fiske med fladbukken her i rød og sort. Så lad os komme i valgen og se, om vi ikke kan finde en fisk. Ja tak! Det er dejligt. Så kom vi ned til vandet. Hos alt det ålgræs, der er her. Det må være for stormen her den anden dag, der er kommet ind. Som jeg snakkede med sidst på videoen, når det blæser på en forkert vinkel på nogle af kysterne på Ærø, så er der altså ålgræs. Og der er rimfrost i det. Det er det første frost, jeg har set i år her om morgenen. Fladbukken, sort-rød, vil jeg starte ud med her. Jeg skal lige se, hvad... jeg kan næsten ikke se stenene herude. Jeg ved ikke, hvor langt det hænger ud alt det her. Prøver jeg lige at tage et par kast her for at se, om... det er noget, der hænger højt, eller det faktisk er fiskbar henover her, for jeg plejer jo at fiske direkte fra parkeringspladsen, simpelthen fordi, at der kan sagtens gå en fisk her. Der, hvor jeg skal arme og fisk, jamen, der runder jeg et hjørne, og de fisk, der runder det hjørne, de skal herindad, så det plejer jeg slet ikke at... der var allerede fisk efter der. Ja, den missede. Der var allerede fisk i første kast. Nej, den missede. Og nu der hænger den rundt om stangspidsen lige. Fisk i første kast. Hvordan kan det dog... det var da helt vildt. Som jeg lige stod og snakkede om, at de skal rundt hjørnet herude. Men der løber tør for lin hen over det her ålegræs. Vi prøver lige en gang til. Igen sort og rød, de reagerer på den. Nå, der er marsvin derude. Ser vi lige, om den stak sig, eller den er til at få i tale igen. Men de er her altså fiskene, det må vi sige. Jeg kunne se, den fulgte med ind. Der var sådan en fin trykbølge efter havnen. Kommer der ikke noget den her gang. Prøv lige at kaste lidt baglæns. Jeg kan se marsvinen derude, det vender rundt, men det ligner bare det. Det hygger sig, det ligner ikke det i gang med at jage eller noget. Men den her fisk, den stak sig. Nå, jeg vil egentlig bare fortælle, at jeg var kommet i baljen, og det var rimfrost, og hvad jeg lige fiskede med. Og så var der allerede, hug i første kast. Men lad os se, om der er flere herude. Det kunne jo godt have været en lille stime. Det er sjovt, når man møder en fisk i første kast eller i tiende kast. Så er der langt imellem dem bagefter. Nu kommer jeg egentlig heromme, som plejer at være hotspottet. Men igen, som jeg fortalte parkeringspladsen, man skal ikke gå forbi den, fordi den kan sagtens bære fisk. Og der var jo så også en enkelt, der lige røg i fælden. Men nu er jeg ved at komme heromme. Jeg synes bare, at vandet er ved at være lidt fladt. Der var ålgræs med her. Er det fordi, det svæver lidt mere heromme i vandet, end det gjorde omme, og der var lidt mere vind på? Men heromme, der bliver simpelthen så fladt. Jeg vil ellers gerne lige hen til de klinter og have et par kast. Der har jeg været super heldig for nogle ture siden. Så der er et par hotspot derhen, jeg gerne lige vil hen og kaste til. Og det gør jeg også. Men... så fladt vand som her. Det er sådan, man bliver. Men nu får den altså lige turen igennem her, fordi nu når solen er kommet op, og så er på den mørke bund hammen, så bliver vandet stille og roligt varmet op, og al kribbelkrabbel begynder at bevæge sig. Så der skal være en havørred, der skal ind og have sin morgenmad her. Men nu prøver vi i hvert fald stadigvæk at gå henad.
Jeg vil bare lige vise, det er så smukt her om morgenen. Herude på Ommelhoved, fordi solen den kommer bag en og varmer stille og roligt vandet op her. Men der kommer slet ingen vind i dag, så det bliver sådan en meget vindstille dag, så jeg valgte bare at sige, jamen nu tager jeg lige to spot her til morgen. Og så går jeg hjem og spiser frokost med familien. Og det bliver så lige her ved Ommelhoved. Hvis alt går vel, så skal jeg selvfølgelig også lige ind og prøve mudderhul derinde senere, eller i næste video. Det må vi lige se, hvor lang tid og hvad det bringer. Nu starter jeg i hvert fald herude, fordi der plejer jeg nok lige at kunne finde en fisk. Og igen, rød og sort. Jeg bruger den som, ja, kan man kalde det en magnet. Altså, det er en farve, fisken tydeligt kan se, og på afstand ikke er i tvivl om, at der kommer noget igennem vandet. Og det kan jeg godt lide her om vinteren tidlig. Ja, det er jo sen efterår. Hvad er midt november? Det er jo ikke vinter endnu. Det er jo sen efterår. Vinter er jo først december, januar, februar. Så sen efterår kalder vi midt november. Men som jeg sagde i starten af videoen, rimfrosten begynder at komme på strandkanten, og vandtemperaturen falder, lufttemperaturen falder, jamen så er det her, hvor jeg kan godt lide, at der lige skal være en lille smule farve på. Det behøver ikke være pink, det behøver ikke være skrigende farver endnu. Jeg synes, at rød og sort signalfarve, det er bare, ja, det kan et eller andet. Og i helt gamle dage, da man var knægt, jamen, hvor man stod nede på havnemolen og skulle fange kysttorsk, jamen var der noget, der virkede. Så var det dale med sort og rød. Nu har jeg to gange haft forsigtige nap herude, hvor jeg lige har kunne se fisken op og vende i overfladen. Men jeg ved ikke, om de er bare ultra forsigtige, eller de bare ikke lige tror helt på mit navn. Jeg har lige på en 4-5 kast haft to fisk, og det er tydeligt her i det blanke vand, når de lige er oppe og vende efter fisken. Nej, det er bund det her. Det er bund. Åh, jeg kommer hen over sådan en sten, eller hen over en stor sten herude med tang på, men to af gangene, der var altså fisk oppe og vende, fordi man kunne se trykbølge og fisken, der nærmest lige gik fri af vandet, da den var oppe i overfladen og tage mit navn. Så de er herude, men det er igen det her, når vandet er roligt. Så er fiskene jo ofte for rolige. Der må jo godt have været lidt mere arige hug på fisken derude, i stedet for at de bare lige nipper og ser, er det her mad eller er det ikke mad. Der er nogle gange det nemmere, når bølgerne bare tonser på, fordi jamen, så tvivler de ikke, så tager de det, de ser. Men når vandet er sådan her, så nipper de nogle gange. Og der var i hvert fald to fiske, der lige missede der. Nå, så er vi inde igen, hvor der er tang. Løfter vi lige over igen. Jeg har lige en stor sten herude, hvor de stod bagved. Så det er sådan lidt tricky at få fisket på de to sider. Prøv lige at lægge kast lige ud for at se, om de har rykket sig lidt. Fordi når jeg har haft på to gange, og de har stukket sig begge to, for de var lige på, så det lige kunne sige drrrr derude. Så de to har i hvert fald stukket sig, så det må jo være en flok, en stime. Eller vi har ikke mærket to gange. Men det er små fisk, altså det er de her små blanke. For ellers så havde det været noget helt andet kontant hook. Nej, jeg får også skidt med en hver gang. Det er da lidt en showstopper. Prøv at lægge skråt den her vej. Det er et rigtig møgstykke at gå rundt i det her. Der er sten, der er blæretang, der er muslinger. Det er jo rigtig et fiskerev, men det er bare noget skidt at vadefiske her. Jeg skal lige passe på, så derfor går jeg altid lige en 5-6 skridt, og så står og viftekaster lidt. Og så en 5-6 kast igen, fordi det er altså ikke et sted, der bare er lækkert at vade på.
Men jeg tændte lige kameraet, for jeg tænkte, nu har jeg fået to kontakter. Kunne man så lige have fået den... Ej, jeg hænger fast i de sten, der hænger det jo. Kunne man så lige have fået den tredje, der hang på? Jamen, så var det jo... Det var det, der ligesom var målet med lige at tænde kameraet her. Nå, så var der en, der ikke kunne stå for den. Jeg så lige... Ej, der røg den af igen. Det er da utroligt. Jeg så lige aktivitet i overfladen herude. Lagde et kast. Bum, sad den der med det samme. Det er da utroligt så dårligt, de bliver groet i dag. De tager alt for forsigtigt. Ah, tændte jeg lige kameraet her og havde fisk på. Jeg kunne simpelthen se de aktive i overfladen herude nu. Det er helt utroligt, så dårligt de bliver groet nu. Det ender med, at jeg skal prøve at skifte arven til noget, til noget andet. Og så måske lige have en enkelt krog på i stedet for trekrogen. Det er da utroligt. Der er bare dage, hvor krogningen er lidt svær, når fiskene er svære. Jeg synes bare ikke, jeg har misset fire fisk nu. Det var da utroligt. Jeg så lige fisken i overfladen. Tændte kameraet. Og så var den på. Nå. Jamen, der er jo ikke noget at gøre ved det. De er bare umulige, det her blanke vand. Men de er jo så fiskende. Altså, nu er det nummer 4, jeg har haft på. Den lige, da jeg kom i første kast, så havde jeg to, som jeg lige tændte kameraet bagefter og tænkte, nu kommer den igen. Og så jeg en fisk i overfladen nu her og tog et kast. Og den reagerede prompte. Så den ville jo gerne have avnen. Det var bare... Jeg er ikke for dem til at blive hængende. Nå. Hvis jeg mister en til, så ryger der altså anden havn og anden krog på. For jeg må jo sige, at de reagerer på det. Det er jo ikke... De afviser jo ikke mit avn. De er blot for... Ja, et eller andet årsag. De mærker min krog her er jo god nok. Åh, for pokker, den er jo skarp som pokker. Den er helt ny. Den er monsterskarp, den her trækrog. Så det har ikke noget med at gøre, at den ikke er skarp. Nå! Ævle bævle. Jeg må kæmpe videre. Jeg er næsten henne ved det her bølge, som jeg snakkede om. Jeg lige skulle ud og se forskellen i. Jeg tror simpelthen bare, det er fordi fiskene de lige nipper. Og så får jeg kun fat lige i en læben på dem eller noget. Jeg kommer ikke ind og får fat i saksen på den. Og eller også så er det fordi, de slår tætten derude, så jeg måske lige laver en lille fejlkroning eller andet, hvis de... Nogle gange kan havøren godt finde på at svømme op og lige daske til det lidt eller hornfiskene. Og så er det bare, at... Så er det måske, at man laver en lille fejlkrogning på siden af dem, eller et eller andet, som igen, når man sætter tryk på, jamen, så er huden jo heller ikke mere sej på de små fisk. Nå, jeg vil bare lige fortælle, der var fisk igen, igen, igen. Og nu skal jeg altså se, om jeg ikke kan få dem til at blive på. Men hold op, en smuk morgen. Står og kigger på markerne derovre, der er lyst op af solen. De store, tunge skyer bagved, altså... Hvis det ikke kan give fisk, så kan det i hvert fald give naturoplevelser. Det er der ingen tvivl om. Så kom jeg om på hjørnet, hvor der er lidt mere... Der er jo ikke vind og bølger, men der er i hvert fald godt med krusninger herude frem fra det blanke vand. Bare lige opdatere de der små fisk, som jeg stod lige og bandet og sydet over og ikke kunne hænge på, eller fisk, havørre. Jeg havde et par stykker med ind, og da jeg kunne se, at de var med ind og vende, de var ultra små. Jeg tror næsten ikke, de har været en dag over... der var fisk der. Og igen, misset. Nu bliver jeg snart tosset. Dem var bedre. De små, jeg fiskede til før, de var ikke en dag over 30. Bitte små fisk. Og så stoppede jeg simpelthen med at fiske på dem. Den, der var her. Hvad var det? Fisk nummer 5, jeg misser. Og flere af dem her på kamera. Hvad går der galt? Det var da helt utroligt.
hvordan kan de være så sløve eller så forsigtige? Det viser jo bare, at avnen er jo godt nok, de hugger, men de tager lige på den forsigtige side. Jeg tror, den her den løb tør for lin, fordi det var lige, som jeg skulle til at løfte den frie vandet. Så jeg tror, den bremsede næsten bare op. Den var altså bedre, den her. Men nu er jeg også kommet om, hvor der er lidt bølger og lidt mere gang i det. Fem misset. 5-0 til havøren. Man begynder at få det sådan helt, hvad går der galt? Og jeg har mærket, at krogen den er ultra skarp. Tjekker jeg lige en sidste gang. Den er... Jamen, den kan ikke være skarpere. Den er helt ny. Den er, som den skal være. Der er ikke noget forkert her. Det er simpelthen uheldighedens dag i dag, så med den kroning her. Ved jeg godt, jeg sagde, hvis det sker en gang til, så skifter jeg til enkelkrog, men det gør jeg næste gang. Fordi det her, det bliver man da helt skinger af. Nogle gange så kan enkelkrogen kroge på en anden måde. Trekrogen plejer bare at være sikkerheden selv, hvis det ikke er beskidt nok, fordi altså tre kroge har fisken avnen i munden, så skal den jo nok blive hængende en af dem. Det der kan være med enkelkroge, det er, at hvis den tager midt på avnen, hugget, og så fisken vender, jamen, så synes jeg nogle gange, enkelkrogen er bedre til at kroge, hvis de kommer sådan fra siden af. Hvor trekrogen, den er jo sikker, hvis de kommer bagfra og bare indhælde i avnen, så skal en trekrog nok kroge. Hvis det er sådan, der kommer som raketter fra siden, synes jeg bare nogle gange enkelkrogen, den har sådan lidt bedre krogningsrate, fordi når den så rammer avnen, så ryger den der krog altså i. Om det så er i munden på fisken, eller det er ude på siden af kæben, kan man så diskutere, hvad er rigtigt og forkert, men de har i hvert fald, synes jeg, hvis de fejlbedømmer avnen, så kan enkelkrogen godt have en bedre kroningsrate. Nu får den altså et skud mere i trekrogen her. Den skal hænge næste gang. Den her, det var ren og skær lin, den løb tør for. Altså, jeg havde ikke mere at give af, og den var for sent på den. Så havde den kommet 2 meter længere ude, så havde den sættet der. Så kom skiftet. Ikke at jeg har mistet flere fisk, men tænk bare 5, det er nok. Det duer ikke. Så nu har jeg skiftet både avntype og til enkelkrog. Jeg har valgt at sætte snorebassen på i sølv, bare fordi den virker altid. I hvert fald for mig. Når nu solen den skinner så meget som den gør her, skinner jo helt vildt ned på vandet. Det jeg så har valgt, det er faktisk en sølv, der er mat. Jeg kan prøve at vise jer en dag, når jeg lige har min map fremme. Når de her bliver forsølvet over ved Ole, jamen så er der nogen, der er matte, og der er nogen, der er blanke. Så nogen, de skinner lige så blank, som hvis du køber et sølvsmykke nede i guldsmeden, og nogen, de er sådan lidt matte i det. Og det er simpelthen, hvordan de bliver sat op, når de bliver forsølvet. Og det gør de jo med strøm, det vil sige, at i den ene ende bliver de blank, og i den anden ende bliver de matte. Og det er der ikke noget forkert i, men det man skal huske, hvis man en dag er ude ved grejhandleren og hente snorebassen, sillingen eller andet i forsølvning. Kig efter pakkerne, når I står derude og piller i dem. Om der er nogen, der er helt blank, og der er nogen, der er helt matte. Det er jo ikke sikkert, der er det, fordi folk tager dem mange gange bare tilfældigt. Der er jo ikke nogen, der lige ved, at det er det, man skal kigge efter, hvis der er nogen, der fortæller dem det. Men nu fortæller jeg det. Ja, der findes altså forskellige mat og blankhed. Og grunden til, at jeg tager den matte, det er fordi, at den, der er super blank, den synes jeg jo bliver for skinnende, for blinkende i sådan et solskinsvejr her. Hvor havde det været overskyet, jamen så havde jeg selvfølgelig taget den super blanke. Fordi så vil jeg jo godt have den reflektere lidt ude i vandet til fisken. Så husk altid lige at kigge
på hylderne, når I står dernede og piller jeres snorbas eller silding nede fra hylden? Ålgræs en enkelt krog, det var da utroligt. De er lidt forskellige, men det er simpelthen måden, de bliver produceret på, så det skal man ikke være bange for. Og man skal faktisk helst have en at være i mappen. Så er der en hel stime inde. Det er de små her igen. Der var nok 20 fisk inde. Jeg ved ikke, om den falder af den her. Det er en af de her små hissige. Rolig, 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 lille ven. Det virker så meget med, at den sidder, hvor den skal. Der var nok 20 fisk med inde her. Så det er simpelthen dem, der har drillet mig. Og så er det, som jeg siger, enkelkrog. Det kan nogle gange godt være det, der skal til. Hold op, der var mange havørreder med her. Det var fuldstændig stime. Og hvordan sætter krogningen? Jamen, den sidder perfekt. Jeg får den lige afkroget, så er jeg med igen. Jeg skulle lige sikre mig, at man ikke sad i øjet på den eller sådan noget. Det kan enkelkroge, hvis man bruger de forkerte, godt gøre. Det her, det er perfekt. Jamen, jeg fik afkroget fisken. Og den er faktisk vældig fin. Det er sådan en 5,37 med fedtfinde. Så ud med dig igen. Hold op, der var spraglet i fisk. Men der var nok, ja, jeg lyver ikke, hvis jeg siger 10, 15, 20 fisk med anden. Skal lige med handsker på igen. Der var nok 10, 15, 20 fisk med anden, og der var bare bud om den hele tiden. Og der er det igen det der med, hvis de bare svømmer og slår til avnen, så kan enkelkrog altså gøre forskellen for en trekrog. Jeg siger ikke, at det er det, der gjorde forskellen her, men enkelkrogen her sad lige så fint i saksen på den. Og som I kan se, jeg snakkede med den orange perle. Den skiftede jeg jo selvfølgelig. Jeg kunne ikke leve med grøn, når den op i hovedet sagde, at grøn ikke virker. Så den fik simpelthen lige skiftet perle. Nu prøver jeg lige at lægge og kaste herude igen. Det er jo det her, vi kalder grønlænder om vinteren, når vi står med frost på fingrene og bliver så glade for. Og det var vilde fisk, det her. Fordi de her er så fedtfinder. Så er der fisk på igen ude i en tangbusk. Så kameraet, det gad ikke lige som jeg vil. Jeg prøvede da så at tænde det for lang tid siden. Jeg kom et stykke henad, hvor jeg misede en masse før. Så igen, enkelkrog. Det er lidt bedre, når de hugger på de andre måder, end at bare inhalere. Det må vi bare erkende. Så ser vi lige, om den er med i nettet, den her. Det er igen en af de her, eller den bare smutter sin vej. Ui, der så den mig. Igen en af de små her. Kom så. Ja, der var du. Og hvad har vi med at gøre her? Også en af de vilde. Spændende. Dejligt. Det er en vild fisk. Og den er allerede afkroget, kan jeg se. Jeg får lige styr på alle tingene, så er I med igen. Så fik jeg styr på fisk og det hele. Nu vil jeg lige her tage den med bare fingre. Det klarer vi fint. Så får vi lige fanget fisken her. Prøv at se, stålblank fisk med fedtfinde. Det kan ikke være bedre. Og de er bare klar. Ui, sådan der. Jamen, endnu en, og jeg er lige kommet et stykke for de andre. Men der går simpelthen rigtig mange af dem herude, det kan jeg regne ud. Skal lige have handsken på igen. Det er godt nok ved at være koldt, både luft og vandtemperatur og det hele. Jamen, så står det 5-2 til havørreden. Enkelkrog virker fint. Sætter lige i saksen på dem. Ikke noget med fejlkrogninger, ikke noget med noget øffedøf. Og de her enkelkrog, de er altså bare lækre. Så snorbassen i sølv her, den kan selvfølgelig noget, og det ved jeg. Det er jo, at man kan kalde det kedeligt, eller man kan sige, det er det hemmelige våben. Det er jo altid sølv næsten, jeg skifter til, når der ikke er andet, der virker, fordi sølv, det kan bare et eller andet. Det fungerer, det fanger fisk. Det er bare en magnet, når man ikke kan finde ud af, hvad farve der virker. Og det er ligegyldigt, om det er snorbassen her, eller det er sillingen, eller hvad det er, man sætter på.
sølv. Og som jeg fortalte om før, husk, der er to forskellige slags, eller der er jo sådan set flere, fordi de går jo fra helt blank til helt mat, så der er selvfølgelig også nogen, der ligger imellem. Men husk lige at kigge, når I sorterer derude, fordi sådan en solskinsdag som i dag, der virker den matte her altså. Der behøver den ikke være så blank, så den er højpoleret. Det synes jeg i hvert fald bliver for meget. Så er jeg kommet tilbage, hvor jeg startede. Og vinden er taget lidt op, og vandet er blevet grumset hernede foran mig. Det er slet ikke tosset. Så nu får det altså lige to ekstra kast på rundingen her. Jeg ved godt, det ikke er her, man normalt støber fiskene op her på mit hoved. Det er mange gange ude, hvor jeg har været. Men når man får det her grumsede, let mælkede vand, og der er kommet vind ind på kysten, så skal det altså lige have to ekstra kast. Fordi det er bare så giftigt, når man har de her forhold. Det er mange gange her, man lige kan være heldig, at der går en stor fisk forbi herude. Fordi hvis de er lidt mere sky, så kan de altså rigtig godt lide, at der er lidt tone i vandet, og der er gang i vandet. Enten hvis de trækker, eller hvis de er bare ude og søge noget føde. Kunne selvfølgelig godt have haft lidt tungere på en snorbassen nummer 2 her, når jeg har modvind. Men jeg skifter ikke. Nu kører jeg bare hen til bilen med 2'eren her, og så må jeg bøde af på de sidste 15 meter, jeg ikke kommer ud, men jeg tror også på, at hvis de trækker, så er det her ind under land. Det er der slet ingen tvivl om. Og nu glæder jeg mig altså bare til at komme op i bilen og få kaffen. Jeg kan mærke, at næsen den lukker til, og det er godt nok begyndt at blive køligt. Det her med kun lige at have et lag ind under, det begynder at blive for let. Fordi noget. Det er koldt på skankerne ude i vandet nu. Jeg skal simpelthen lige have et lag merinohul eller andet på til de næste ture, fordi det her, det er lige på den kolde side. Men det er ikke sådan, det er for koldt endnu. Men det fungerer. Hvor vi har godt lige mødt en god fisk i det her grumset. Fordi nu er vinden skrå ind på. Det er helt rigtige forhold. Nu vil jeg godt lige møde en fisk her, fordi hvis man plejer at møde fisk i det her vejr, enten får man ingenting, men møder man en, så plejer det altså at være en, man rigtig gerne vil hilse på. Nå, jeg skal ham af. Enten så bliver det kaffe op med bilen, eller bliver det fisk, I får at se. Det kan jeg jo lige sætte og tænke over i hovedet, så ser I mere om lidt. Ja, I havde nok gættet på det samme som mig. Det bliver kaffen, og den er godt nok tiltrængt. Ej, hvor har det været en kølig tur, det her. Men nu vil jeg simpelthen tilbage i sommerhuset, og så vil jeg nyde frokosten med familien. Snorbassen i sølv her, den gav mig 2 fisk. Jeg tror, det er enkeltkrogen, der gjorde forskellen. 3-krogen, jeg missede 5 fisk. Hvordan hulen kan jeg misse 5 fisk? Det har jeg ikke prøvet i lang tid, men en gang skal jeg være den første, at der står 5-0 til havørren, og så må vi skifte strategi. Så fik jeg desværre kun 2, men prøv her. Det skal nok fungere. Indtil vi ses i den næste, knæk og bræk til jer derude, og så ses vi i den næste. Skål i kaffe. Kan I hygge jer? Det er godt med noget varm kaffe.